Ja. Jeg går hjem og kommer frem. Jamen, jeg kommer nu. Jeg tror godt, han kan blive dræbt, når vi kommer hjem i hvert fald. Jamen, det er sgu det. Ja, nu er jeg færdig. Ja. Jeg er jo lige stå. Jo. Han sulter ikke sådan lige. Nej, det gjorde han ikke. Nej. Men de er glade for mig, altså. Jamen, det er vores affaldskværn også. Er det? Men jeg går jo, for jeg har tid, så jeg går jo 3-4 km om morgenen, hvis man mætter mig. Okay, ja. Det hjælper lidt på ham jo, ja, altså. Ja. Men ikke særligt, særligt. Nej, vi har jo ikke ham boende. Han kan bare gå ud, som han vil. Han kan bare gå ud, som han vil. Men det er han, så løber det jo. Han løber hen til bedstemor og fingerfaglige brødderne, ikke altså?